Vi er ikke færdige med at rejse, fordi vi skal have formanden for Danmarks Biblioteksforening, Sten B. Bording Andersen, på scenen, og han vil flyve os til år 2030, eller i hvert fald vise vejen hen imod en fremtid for bibliotekerne. Velkommen til, Sten. Sten. Og også igen, som Michelle lige har givet, tak til Christian. En rejse fra dit barndomsbibliotek til dine børns biblioteker. Det synes jeg er en rigtig, rigtig god start og indledning også til det, jeg vil sige. Velkommen til topmøde med fokus på ro og fordybelse. Vi startede godt, må jeg sige, og med fokus også på læsning. Ikke fordi vi skal være stille eller rolige, men fordi vi skal sætte fokus på noget, som er under pres i dag. Evnen til at finde ro og fordybelse. Vi skal sætte fokus på evnen til at læse indenad, gennemskue det komplekse, ting eller emner, som ikke bare kan forankres i et hurtigt tweet eller gengives i 2 minutters YouTube-video. Vi skal sætte fokus på det at læse. Simpelthen læse en længere tekst og fordybe sig i en oplevelse, hvor lyd og billeder og digitale beskeder ikke manipulerer og forstyrrer vores hjerner, men hvor bogen bringer os ind i vores egen konstruktion af en verden af refleksioner og oplevelser. Vejen derhen kalder på en national læsestrategi, og det vender jeg tilbage til. Velkommen til 450 mennesker, til politikere fra kommuner og folketing, til fagfolk fra og til organisationer, biblioteker og virksomheder. Til alle de mange udstillere, som konstant udvikler nye produkter, der kan hjælpe bibliotekerne med at opnå det mål at danne mennesker, så de er i stand til at deltage i alle aspekter af samfundet og opleve litteraturens verden. Kort sagt til alle jer, der er med til at gøre biblioteket til det, det er. Biblioteket som ingen andre steder. Hvor går du egentlig hen, hvis du vil møde mennesker, meninger og idéer, der giver dig nyt syn på verden? Denne her video er en af de 5 videoer, som vi fik lavet i forbindelse med den kampagne Danmarks Biblioteksforening og sammen med DBC som hovedsponsor. Den kan I se meget mere til på deres stand. Det er en kampagne, der viser, at bibliotekerne er som ingen andre steder. Det er en god historie om et bibliotek, der tager demokrati og folkeoplysning alvorligt. En historie om en institution, som spiller en vigtig og aktiv rolle for at opretholde sammenhængskraften i vores samfund. Bringe litteratur og kultur og viden i spil for alle borgere i samfundet. Biblioteket skaber partnerskaber i lokalsamfundet. Biblioteket er med til at sikre den demokratiske samtale. Vi agerer aktivt i dagens samfund, i nogle kommuner mere aktivt end i andre. Vi har med kampagnen ønsket at fortælle historien om det aktive og udadvendte moderne folkebibliotek. Hvis ikke vi fortæller historien, forsvinder den fortælling i videnssamfundets opmærksomhedskrævende infostrøm. Derfor har vi lavet kampagnen, som ud over de sociale medier også kan ses på en masse outdoor-plakater rundt om i byerne, eller har kunne ses. Kampagnen skal fortælle historien om det moderne bibliotek, hvis den historie kun overlades til fortællere, der fortæller om barndommens bibliotek, så tjener det ikke vores sag, fordi vi ønsker at følge brugernes ønsker og fordringer og denne måde at bruge biblioteket i dag. Biblioteket er nemlig som ingen andre steder, og de skabes ikke af sig selv, men af jer i et samspil mellem politikere, biblioteksfolk og borgere. På årets bibliotekspolitiske topmøde sætter jeg fokus på 3 vigtige temaer. Temaer, som i forretningsudvalget mener er nødvendige indsatsområder, som bibliotekerne skal understøtte. Og temaer, som også en samlet bibliotekssektor bakker op om. Punkt 1.
En national læsestrategi, der sikrer, at Danmark fortsat er en læsende nation. Biblioteket som nummer to, som stedet for møder og debat om aktuelle spørgsmål og rammer for menneskers deltagelse i den demokratiske samtale. Og tre, revitalisering af det samarbejdende biblioteksvæsen, så der fortsat på tværs af stat, kommune og andre sektorer, kan man sikre, at man, mennesker har en reel adgang til viden og information. Det er emner, der ikke eksplicit understøttes af den nuværende lovgivning. Derfor bliver de centrale ting i vores debat med kulturministeren og udvalgsformanden netop disse. Jeg håber, at I både i jeres politiske og faglige gruppemøder vil forberede jer på den debat, for vi har faktisk god tid til den, til at gå i dybden. Vi har halvanden time. Tak for det. Bibliotekerne favner bredt og har i den grad tilpasset sig det moderne samfund. Den store omstillingsparathed i sektoren må aldrig blive en sovepude eller påskud for nedskæringer hos beslutningstagerne. For bibliotekerne er nemlig på nogen måde, eller på mange måder måske, under pres. På den ene side nyder vi stor brugertilfredshed, har mange besøgende og stadig stigende antal arrangementer, og vi genererer en markant stigning i anvendelse af digitale løsninger og materialer. På den anden side er det vigtigt at understrege, at man ikke kan spille en aktiv rolle, hvis man ikke har nogen muskler at spille med. Hvis der ikke er ansatte på biblioteket, har man ikke noget samarbejde, der kan fungere. Hvis kommuner vil bruge biblioteket til mere end blot et sted at udlåne materialer, kræver det et rigtig levende, kompetent personale. Men desværre er der i dag kommuner, der kun har en ambition om at gøre bibliotekerne til selvbetjente lånecentraler. DB mener ikke, det er nok. Og her kommer hele diskussionen om lovgivning og nye rammer ind. Vi har en lov, som definerer bibliotekets rolle som passiv formidler af materialer. Vi ønsker en lov eller nogle rammer, hvor hver kommune aktivt skal forholde sig til demokrati, viden, uddannelse og litteraturformidling gennem folkebiblioteket. Altså et moderne folkebibliotek. Det kræver en eller anden form for ændring og måske også et wake-up call for nogen. Bibliotekerne er blandt de kulturinstitutioner, der beskæres allermest i de her år. Samtidig oplever vi stigende digitale omkostninger. Mange kommuner har skåret helt ind til benet, så der nogle steder er langt mellem personale, som stadigvæk skal være kernen og udgøre et solidt anker for de mange brugere i en nyheds- og kulturstrøm af enorme dimensioner. Og samtidig ser vi en stor omlægning af de statlige engagementer i bibliotekerne og den digitale infrastruktur. Så der er udfordringer, men der er også masser af lyspunkter. Det krydspres, der er mellem borgernes øget brug af bibliotekerne og de nedskæringer og omlægninger, bibliotekerne nogle steder oplever, er centrale, når vi sætter temaerne til debat på dette her topmøde. Bibliotekerne er nemlig, som ingen andre steder, det skal det også være for fremtidige generationer. Det skal I og Danmarks Biblioteksforening være med til at sikre. Derfor skal der lyde en opfordring til minister og folketing. Skab en klar fremadrettet ramme om folkebibliotekerne og deres opgaver. Og vi opfordrer med fire sætninger. Vi skal deltage aktivt i at skabe en national læsestrategi. Sikre adgang til viden og kulturoplevelse. Sikre bibliotekerne som lokalsamfundets uformelle fælles mødested. Og styrke det samarbejdende biblioteksvæsen med fornyet mandat. Vi skal sætte spot på bibliotekernes betydning for menneskets mulighed for at deltage i det demokratiske samfund. At biblioteket er meget mere end et rum med bøger, men en funktion, der kan ændre liv. Det er også en baggrund for, at vi hvert år bruger ressourcer sammen med andre biblioteksorganisationer på at skabe debat på folkemøde, på bogforum, på kulturmøde, på Mors og i den offentlige debat. Det handler om at fortælle historien om bibliotekerne og hvad det gør for samfundet. At bibliotekerne er langt den mest besøgte kulturinstitution betyder, at der er mange mennesker, at det er mange menneskers ene alene indgang til kultur,
kundskab og indsigt, men også til fællesskabet. Derfor er det også meget naturligt, at vi har en debat om, hvordan vi skal sætte rammerne. Hele 2018 er faktisk fyldt med debat om bibliotekerne og det samfundsmæssige betydning. Og det fortsætter. Kulturministeren og KL har også taget handsken op og vil debattere fokus og rammer. Det er noget af det, der vil fylde også i de næste par dage. Bibliotekerne kan nemlig spille en afgørende rolle som katalysator for en samfundsmæssig udvikling, både for lokalsamfund og nationalt. Derfor er det også naturligt, at rammerne hele tiden diskuteres. Vi skal blot sikre, at det kommer til at dreje sig om, hvad bibliotekerne kan, og ikke hvad de ikke skal. For selvfølgelig skal bibliotekerne holde fokus og gøre det, de er bedst til, nemlig at fremme oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet, og gøre det, som understøtter menneskers mulighed for at udvikle sig og for at deltage i et moderne samfund. Det er der mange veje til, for bibliotekerne er som ingen andre steder. Vi står også over for en opgave og udfordring, som er global. Fake news, adgang til reel information, evnen til at gennemskue en kompleks samfund, er opgaver for bibliotekerne i hele verden. Det er ikke kun russiske trolde, der truer den demokratiske debat. Også tech-giganterne og deres algoritmer er en udfordring for vores demokrati. Den frie og lige adgang til information trues også af monopolernes forretningsmodeller, copyright-reform og nogle steder i verden politisk censur. Derfor er Danmarks Biblioteksforening også aktiv globalt. Vi er aktive i UNESCO, IFLA og IBLIDA. I UNESCO arbejder vi for at få læsning og kultur på FN's dagsorden, ligesom verdensmålene fylder i bibliotekernes verdensorganisation IFLA, hvor det faktisk er lykkedes at få adgang til adgangen til information ind som et af FN's bæredygtighedsmål. Det er også derfor, at DB om en måned inviterer til konferencer om netop FN's verdensmål og hvordan bibliotekerne kan være med til at spille en rolle her. Den frie og lige adgang til information er også en kamp, vi kæmper på den europæiske scene. I biblioteksorganisationen IBLIDA, hvor jeg selv sidder i bestyrelsen, og hvor vores alt overskyggende kamp i de forløbende år har været en copyright-reform i EU, som skal sikre bibliotekerne samme mulighed for at købe og udlåne de digitale materialer, som vi kender fra det fysiske. Det er ikke en kamp, der er vundet endnu. Vi kæmper videre, men vi kan samtidig i samme moment glæde os over, at i Danmark er det lykkedes at forhandle sig frem til en løsning, hvor alle e-bøger og de fleste lydbøger er tilgængelige via bibliotekernes e-reol. Biblioteket er nemlig, som ingen andre steder, det holdepunkt, som også i fremtiden kan danne indgang til læser- og kulturoplevelser og til hele samfundet for det enkelte menneske. Det har vi forsøgt at favne i vores nye strategi. Som forretningsudvalget og repræsentantskabet har arbejdet på, siden de blev valgt i starten af 2018. Det kan I også læse mere om i den beretning, vi har uddelt til jer, hvor regnskaber og budgetter, som repræsentantskabet vedtager senere, også er med. Eller forhåbentlig vedtager. Selve vores strategi har vi valgt at kalde Strategi 2030, for netop at tale ind i vores fælles mål for en bæredygtig udvikling, hvor bibliotekerne på en række områder kan spille en vigtig rolle. Bibliotekerne er ikke bare et kulturelt politisk mødested, men vi kan også spille en aktiv rolle for uddannelse, for det sociale område, for udsatte, ensomme og det lokale demokrati. I Danmarks Biblioteksforening oplever vi også en opbakning til nødvendigheden af at stå sammen for at kæmpe for vores fælles demokratiske værdier. I de forgangne år har vi kunne byde velkommen til 3 nye medlemskommuner, Odder, Svendborg og Egedal, og i år har også Struer meldt sig ind. Vi er faktisk oppe på 79. Det tager jeg som et udtryk for en opbakning til vores kamp for bibliotekerne, og i sidste ende for borgernes mulighed for at deltage. Tag strategien med ud til jeres gruppemøder kl. 11.30. Lad den danne udgangspunkt for jeres diskussioner, og de diskussioner, vi skal have i plenum, senere i dag og i morgen med kulturminister og KL-udvalgsformand. I kan se, den ligger foran jer.
den er også den, der skal danne udgangspunkt for mange diskussioner, ikke på bare her, men også i jeres virke årene fremover. Vores hovedtema i topmødeår vil være en skabelse af national læsestrategi. At sikre alle læser og kan læse indenad og forstå den dybere mening. Det har vi skabt en bred koalitionsgruppe, der skal være med til at udforme. Vi har også været i dialog både med kultur- og undervisningsminister om ideen, og det nye det indgående folkeskoleforlig var et af de centrale punkter at skabe mere lyst til læsning ved at samarbejde med kulturinstitutioner og forældre. Og jeg gentager lige i et folkeskoleforlig. Alle de anbefalinger, som vi også vil arbejde med. Arbejdet er kun lige begyndt, og koalitionen udvides langsomt, men sikkert. Vores mål er at få udviklet en national læsestrategi, der sætter læsning på dagsordenen som et samfundsproblem. Danske børn og unge læser mindre af lyst. Hver tredje børn læser aldrig eller sjældent bøger uden for skolen. Det er en udvikling, som vi forældre, fagpersoner, beslutningstagere og politikere skal handle på. Læsning af litteratur nemlig har en lang række positive effekter, som er vigtige nu og i fremtiden. Læsning styrker børns identitetsdannelse, empati og dannelse. Læsning træner de læsekompetencer, der er stadig afgørende, fordi læsning er en fundamental del af uddannelsessystemet og for deltagelse i samfundslivet. Læsning styrker børns evne til at fokusere og bringe mange mentale processer i spil. Og læsning giver ikke mindst, som Christian har sagt, mulighed for ro og fordybelse. Der findes ikke nogen nemme snuptagsløsninger, og det er derfor, vi har sat i gang i et arbejde med en national læsestrategi, som også blev bakket op på Bibliotekschefforeningens årsmøde i februar. Men vi skal også tale om meget mere. Det handler nemlig om at skabe opmærksomhed om nødvendigheden af at læse. Derfor vil det være et tema, eller vi skal gøre det på andre måder. Derfor vil vi prøve at skabe opmærksomhed på en anden måde. Vi har lavet et tema for en landsdækkende kampagne, som vi for tredje gang gennemfører i uge 37, og i øvrigt kun kan lade sig gøre, fordi vi har biblioteksansatte med i udarbejdelsen. Den går I løs under temaet Læs Løs. Hashtag Læs Løs, startende på FN's læsedag den 8. september, men fulgt også op af en høring på Christiansborg, og alle mulige, og allervigtigst måske, alle mulige opmærksomhedsskabende aktiviteter ude på bibliotekerne. Det er jer, der er med. Det er jer, der skaber rammen. Vi prøver at have sat eller udfylder rammen, og vi har sat en overskrift og følger sig op på Christiansborg. Tak for opmærksomheden og rigtig god debat på topmødet.